Goddag, goddag. Kan jeg snakke lidt med dig? Ja. Hvad er det, du har på her? Morgenkåb. Hvorfor har du morgenkåb på? Den passer til stemningen. Så du mener, at stemningen til MPF den er afslappet og casual? Ja. Det er fantastisk. Tror du ikke, du får det lidt varmt i den senere? Jo, men så smider man jo bare væk, hvis det er. Så det vil sige, at du har tænkt dig at gå MPF Commando her senere? Præcis. Det kan ikke være bedre. Glæder jeg? Ja, selvfølgelig. Er du spændt? Ja, jeg skal bare slappe af og så på gamet lidt. Hvad spiller du? FIFA, CSGO og lidt forskelligt. Skal du deltage i nogle turneringer? Nej, der er ikke nogen FIFA-turnering i år, og jeg er så ikke god nok til resten, så... Du kan jo altid prøve. Jeg så, man kunne vinde sådan en kappe hos Asus-boden, hvis man spillede noget... jeg tror, det var noget Call of Duty. Var det ikke noget, du måske kunne deltage i? Nej, ja, det er ikke god til så meget til skydespil der. Altså, man kan jo gøre et forsøg. Ja, så vil jeg sgu hellere blive god til de andre ting. Jamen, god fornøjelse og godt lag. Jo, tak lige måde. Tak skal du have. Hvad så? Hold det godt. Jamen, jeg skal jo holde fødselsstream her i eftermiddag. Skal du holde fødselsstream? Ja, det jeg bliver 42 dage. Gammel røv. Stort tillykke, dude. Tak for det. Hvad glæder du dig til NPF? Jamen, det er jo mit første dag. Er det rigtigt? Ja. Er det nogensinde? Nogensinde. Hold nu kæft, det bliver vildt. Du ved godt, at det er nu, der nu stikker tingene af. Jamen, det har jeg fundet ud af. Jeg kan godt se, at nu begynder folk at gå ind, så... Ja, lige præcis. Skynd dig ind med dine ting, homie. Vi ses senere. Som en af de første. Hvad sker der, Tech-Kort? Du kom sgu da tidligt ind, hva'? Ja, det gjorde jeg. Er du klar til landet, eller hvad? Jeg er så meget klar. Jamen, kom over og sat dine ting afsted, så. Ja. Kom i gang, mand. Ja. Er du frisk, eller hvad? Ja. Har du glædet dig til MPF? Det har vi. Altså, jeg tænkte, vi kan jo lige så godt lave et lille hurtigt lyninterview her. Shifu. Hej, hvad så? Har du det godt? Jeg har det godt. Kan du holde varmen? Det er ret varmt, faktisk. Jeg er overrasket over, hvor varmt det er i forhold til... Altså efteråret. Ja. Altså det ændrer sig jo hele tiden i Danmark. Ja, det. Det er sådan Danmark, når vi kender det bedst. Sådan 100%. Bare svingende. Men så har I alle jeres grej med, eller står der allerede herinde? Nej, vi har taget sovetingen med først, fordi så kan vi få en god soveplads først jo. Ja. Sidste gang lå vi sådan i den første sal, og så var der rigtig mange, der gik forbi os, som er vågnet ofte om natten. Så nu skal vi helt om bagved, hvor der er ingen. Det er med smart, så I hopper bare ind og hoveder en soveplads, og så kommer PC'en bagefter. Lige præcis. Det er altså også bare, man er nødt til at tænke på sig selv først, er det rigtigt? Vi ved godt, hvor vores plads er, og hvor meget plads vi har, og så videre, så, ja, så vi skal godt udnytte det. Ja, I kommer jo som streamer i år, gør I ikke? Nej, overhovedet ikke. Nej! Kun som deltager, desværre. Nå, for satan. Skal I slet ikke streame, bror? Jo, vi kommer nok til at streame lidt. Vi skal streame hele natten og hele dagen jo. Hvad skal I spille? Rocket League. Jeg vidste det bare. Hvad med dig? Jamen, jeg tror, jeg er ude noget Fortnite, lidt CS, og så noget, der hedder Maple Story 2. Og så måske, det er ikke lidt Warcraft 3 eller sådan noget. Ja. Frozen Throne? Ja. Det er også en klassiker jo. Ja, det er det. Det bliver... Hvor gammel er I egentlig, dreng? Jeg er 24. Og jeg er 22. Og I spiller Frozen Throne? Ja, selvfølgelig gør det. Hvor er det fedt jo. Det er jo for min barndom af. Og Age of Empires 2 er også godt. Det er... Ja, det har jeg så ikke prøvet. Har du ikke prøvet Age of Empires 2? Nej, jeg kender godt ideen ved det. Jeg har set folk spille det, men jeg har ikke prøvet det nu. Hvad med Empire Earth? Det har jeg faktisk ikke spillet. Jamen altså, kom ind med jer, mand. Gå ind og få en soveplads. Vi ses senere. Der fik du plads. Ja, ja. Jeg skulle sige tillykke for chatten. Så er der faktisk Kondi. Er du klar? Ja. Sådan. Og du har to mere der. Hvad skal I spille? Fortnite og CSGO. Det er også det nye hit, jo. Ja. Jamen, kom ind og få sat jeres system i gang, så. Og husk at vinde nogle turneringer. Ja, ja. Ah, hold da op. Hold da op. Er det sådan for at lade udseng, det der? Ja. Den er smart. Hvad er du slipper for den? Det er et par kroner, sådan. Et par kroner? Ja. Jamen, det skulle godt købe, homie. Goddag. Bazinga! Yes. Bazinga! Ja, lige præcis. Tak for det, homie. Jeg lige hvad har du den kasse der? Hemmelig kort. Det ser kreativt ud, det der. Spændende. Er det hård træning, eller hvad? Ja, det må man da sige. God lyst! Hold da kæft. Er det en computer, det der? Ja. Aldrig vide, hvad de har stashet op derinde i. Gamer du også? Ja, det er alt. Ja, det gør jeg. Imponerende. Velkommen til. Du kan godt have lidt mere på den. Hvad er det for noget slik, det der? Må man smage? Det må man i hvert fald. Bare stik ned. Skal jeg bare stikke hånden ned her? Ja, ja. Er det noget godt slik? Det er det frisk? 100. Tusind tak skal du have. Godt lagen, ven. Har du overhovedet en computer med? Det ser ikke ud, som den vejer noget. Nå, der er computer med. Nå, Jolly Cola. VIP. Jeg har lige et spørgsmål. Hvorfor ryger du? Fordi det har jeg gjort over 5 år nu her. Vidste du godt, det var sundt? Ja, det vidste jeg godt. Hvad laver du så? Service and security. Service and security? Yep. Hvad laver man som service and security? Mange forskellige ting. Sørg for, at folk kigger sig. Og har det godt humør. Så de skal faktisk bare have alle de ting, de skal have, i princippet. Nemlig. Og det er det, I sørger for. Nemlig.
Fedt, man. Keep up the good work, homie. Altid. Nej. Er du klar over, at jeg har glædet mig til, at du kommer frem med de pøller der hele dagen? Ja, tak. Hvornår er de klar? Der går lige lidt endnu. Et par timer? Nej. En halv time? Ja, det tænker jeg. Altså, jeg kan godt lige komme ud og hente en hurtig pølle, så. Ja, tak. Jamen, tusind tak. Så ses vi senere. Det går vi. Hvad skal du filme? Jeg skal lave en aftermovie. Aftermovie? Er det ikke først afterparty? Jamen, vi kan godt. Jeg er klar til den. Nå, okay. Hvornår er det? Er der fest og farver til afterparty? Der er ikke afterparty. Der er aftermovie. Der er aftermovie. Okay, jeg misforstod lige konceptet så. Kan du have en god dag? Hvad så? Nej. Kan I holde varmen mod? Ja, det går lige. Hvad er dine forventninger til eventet så far? Det bliver sgu meget godt, tror jeg. Masse early bird deltager. Der kommer masse flere senere. Tror du, vi bliver fyldt op? Ja, det tror jeg. Nogenlunde. Tror du, der kommer mange gæster? Det gør der. Det er helt sikkert. Ved du, hvor mange gæster der kommer? Da jeg kiggede i går, var der solgt omkring 4.400 billetter. Altså, det bliver spændende. Jeg er i hvert fald spændt. Det virker som om folk de vælter ind, og det er jo kun early birds, så det kan jo kun blive bedre senere. Jamen, masse glade ansigter. Det bliver godt event, det tror jeg. Tror du, der kommer til at være den her famøse nedtælling, og de vælter hegnet ligesom på Roskilde? Ej, nok ikke helt lige så stort. Det er jo bare gamer, det her. Nå jo, men altså, gamer kan også godt blive vilde, altså, hvis du kaster bare lad os sige 100 monster ud til gameren derude, så kan du nok se ting og sager. Jo, for fanden, vi bare vente til lørdag aften, når de står og leverer merchandise ud. Der er de vilde. Og de kaster The Cardbox ud. Lige nok. Tusind tak for snakken med. Kan du have et godt lag? I lige måde. Tak for det. Hvad så, Mace? Har du det godt? Det har jeg. Hvem er du? Er du træt af at gå og samle affald? Vi tager hegn nu, men nej, det er ikke. Så det er jer, der vælter hegnet? Ingen kommentar. Er der frækker der? Hej. Hej, jeg hedder Danny. Mette. Goddag, Mette. Er der spændende udvalg i år? Det må du jo vurdere, om der er. Altså, jeg kan nu meget godt lide kult og sådan noget, så jeg synes, det virker meget interessant. Skal du være med til Cocky Crash senere? Det kunne måske godt lade sig gøre. Ved du, hvor mange der kommer til at deltage til Cocky Crash? Nej. Altså, det var også bare et eller andet, jeg skød ud, så jeg tænkte, det kunne være meget sjovt bare lige at høre. Jeg ved det faktisk ikke. Der er ingen af. Hvad tager I for en kult? Det står her. Nå, der er priser der? Ja. Hvad hvis man er presset? Får man 50%? Tror du, der bliver gang i den? Ja, det tror jeg faktisk. Er det dit første NPF? Ja. Oha. Har du store forventninger? Jeg er jo ikke gamer. Er du ikke gamer? Nej, du er hestepige, var det ikke sådan? Jo. Der er 3 kroner, ikke? Tak skal du have. Jo, jeg er hestepige. Og min datters far er herude, så nu tænkte jeg, nu har jeg fri weekend. Nu tænkte jeg sådan lidt, så kunne jeg da lige så godt til med. Så du skal slet ikke game? Nej. Ej, du kan da godt lige spille på en Xbox. Det tror jeg var en rigtig dum idé. Føler du, du kan have det hele der? Ja, det går sgu. Er du sikker? Ja, 100. Hvor mange har du flere ting end det der? Ja, jeg har stationær og 2 skærme endnu. Er det også dine folk, der går og bærer bag? Nej, det er ikke min. Nej, det kunne godt være, du har 2. Det kunne godt være, du har 2 ekstra med, jo. Nej, desværre ikke. Glæder du dig? Ja, helt vildt. Det bliver mere. Hvad skal du game? Jamen, jeg skal sidde og spille noget PUBG og så ellers noget simulator. Noget simulator? Hvad er det for noget? Noget flysimulator. Spiller du flysimulator? Ja, det er mere. Ej, hvor fedt, mand. Ja, mega. Jo, tak. Jamen, god lyst. Tak og lige måde. Og godt land.